Hvis man virkelig elsker sit barn, skal man så ikke stemme på Pernille Skipper? Nej. Pia Olsen Dyhr, for at komme i gymnasiet i dag, skal man have et snit på mindst 5 til folkeskolens afgangseksamen. Er det for højt? Ja. Pia, du er jo Game of Thrones-fan, og du har i Politikken kåret Søren Pape til din bedste politikermodstander. Er det, fordi han ligner Lord Varys? Ej. Hånden på hjertet, Pia. Har du nogensinde haft lyst til at adoptere Jacob Mark? Nej. Din forgænger, Willy Søvndal, han fik jo opkaldt Willy-effekten efter sig. Er du lidt skuffet over, at ingen snakker om Pia-effekten? Endnu nej. I hvert fald. Kender det der med, at man ligger, og man kan bare ikke sove? Og så i stedet for at tælle for, så begynder man bare at tælle antallet af milliarder, du vil bruge på pædagoger? Nej. Enhedslisten har til gengæld, og det er helt uomtvistet, de har overbudt jer på pædagoger. De vil have 10.000, I vil have 5.000. Hvis man virkelig elsker sit barn, skal man så ikke stemme på Pernille Skipper? Nej. Dong har jo skiftet navn til Ørsted. Det er der nogen, der er lidt forvirret over. Men har du bare tænkt, yes, nu lyder det ikke så meget som en stor virksomhed, jeg var med til at sælge til en amerikansk kapitalfond? Nej. Pia, på jeres hjemmeside så er der en liste med krav til Mette Frederiksen, hvis I skal med i regering. Problemet er jo bare lidt, at Mette, hun gider slet ikke have jer med i en regering. Stiller du altid krav til playlisten til fester, du ikke er inviteret til? Ja. Kender du det der med, at du sidder og læser SF's partiprogram, men så går det op for dig, at hov, det er ikke SF's partiprogram. Det er en lejlighedssang fra Socialdemokratiet julefrokost med titlen Hvis der hang penge på træerne. Nej. P3.